Efteråret 1989. En helt speciel togrejse begynder. TV2 har været i luften et år, og det endnu ikke særligt erfarne team har kastet sig ud i et ambitiøst projekt. Kommunevalget skal dækkes, og endnu er hele landet ikke dækket af regionale tv-stationer. Derfor beslutter TV2 at sende en rullende valgredaktion på banen. Den skal rapportere om valgkampens interessante emner fra forskellige steder i landet. Omgivelserne er specielle, men det skal øvrigt vise sig, at hele projektet kommer til at danne grundlag for mange senere TV2-produktioner, Højlunds Forsamlingshus og utallige sportsudsendelser. TV2's velfærdstog afgår fra spor 3 om få minutter. Men dækningen af valgkampen op til kommunevalget i 89 var en pionerindsats. Her følger vi med og vender kameraet mod de normalt usynlige, men uundværlige kræfter bag en stor tv-produktion. TV2 allierede sig med DSB og arbejdede gennem 14 dage under trange, næsten umulige vilkår. Kontorer og studier blev skiftet ud med 5 togvogne, og denne mobile arbejdsplads skulle nu rumme ikke blot 40 personer, men også 3 tons teknisk udstyr. Tidligt om morgenen, en by er blevet indtaget. Bare at vide, hvor man er. I togvognen er folk langsomt ved at komme til bevidsthed efter en urolig nat. Der tankes op til den 16 timer lange arbejdsdag, som lurer forude. Udenfor gørs der klar til dagens første EMG-tur. Holdet skal på jagt efter en nyhedshistorie. For at kunne transmittere aftens program til TV2's seere direkte, må Jysk Telefon opstille en link, så billede og lyd kan sendes til stationen på Kvægtorvet i Odense. Og journalist og studievært Jens Gårdbo arbejder ikke kun fra 19 til 1930. Her hjælper assisterende producer Vibeke Stewart ham med at lægge ansigtet i de rette folder op til dagens optagelser. Han har siddet i kommunalstyrelsen i 6 år. Redaktionssekretæren Lars Mandahl er den hovedansvarlige for sammensætningen af det journalistiske nyhedsstof. Man skal kunne sno sig for at komme omkring i det tætpakkede studie. Og til trods for den ringe plads, synes det alligevel at glide. Dagen igennem holdes briefinger på tværs af faggrupperne. Det er vigtigt at holde sig ajour og få løst eventuelle problemer. Nej, du skal stå i døren, når vi klipper kamera 4. Du bliver ikke klippet på, før rulleteksten er færdig, og så bliver du klippet på, og så er det, du med det samme siger, vi ses i Esbjerg. Okay, og så trykker I på den der knap, så døren lukker. Vi ses i Esbjerg. Ja, man tænker, at den der svært. Ja. Vi skal lave smik i en G. Jeg behøver måske at have det om til det nye. Nej, det synes jeg ikke. Der er vestlig kugling i Esbjerg, men Robert Jacobsens skulptur fra 1963 foran Kunstmuseet står fast. Vi laver smik herinde i dameværelset. Vi tager den igen. For 27 år siden var der stor ballade over Robert Jacobsens skulptur. Nu satser initiativtagerne til Esbjerg Musikhus på noget helt større. Esbjerg Musikhus skal ligge her på pladsen. Og I regner med massiv offentlig støtte. Ej, det var noget lort. Den tager vi op. Lort! Det er nu sidst på eftermiddagen. Der er blevet holdt talrige møder, briefinger og prøver. Der arbejdes med voksende alvor og koncentration. Udsendelsen nærmer sig, og den sidste briefing holdes med teknisk stab, med journalister og studieværter omkring kameraplacering og kameraklip. Jens laver så oplægget til støvsugeragent på den position der, til kamera 1. Tuskuer nærbilleder på kamera 1 af Jens og Sofie, ikke? Er I med? Ja, men jeg siger det bare. Er du med? Et minut. Tak, Odense. Okay. Og standby ved tager 1 bånd 1. Ja, når jeg dropper det med kvinden, så går det hurtigere. Hende er vi med i aften.
Velkommen til TV2's valg 2 i Skanderborg. Sådan siger jeg. 30 sek. Tak. Har de lyst til at møde en vaskeægte mandsjournalist? Sådan en har vi nemlig med i aften i TV2's valg 2 i Skanderborg. Vi tager et. Start. Og vi på. Og vi på. Hele udsendelsens livsnerve befinder sig nu i dette lille rum i en af togvognene. Herfra styres afviklingen af alle kamerabevægelser, live-studieoptagelser og indsætningen af færdigredigerede indslag. Timing og koncentration er nøgleordene. Programmets små fragmenter sammensættes af produceren og hans assistenter, og resultatet bliver, om alt går vel, et let flydende, sammenhængende program, hvor også problemer, som en pludselig opstået defekt i en af studiegæsternes mikrofoner, kun er en udfordring. Som udsendelsen skrider frem, vokser nervøsiteten og spændingen. Hver celle i kroppen er koncentreret til det yderste. Der er 10 sek, vi slutter på en filler. Klar, kamera 1. 5. 4, 3, 2, 1. Klip. Værsgo. Start. Kamera 1 og 2 på plads hurtigt. Kamera 1, klip. Okay, vi er af. Tillykke. Tak. Det var meget lækkert. Det var dejligt. Det var dejligt. Det var dejligt. Den er også her. Efter 14 dages bumlen rundt i Danmark kobler alle af med et par mundre fælles sange. Og der er simpelthen ingen der, der tager anstød af, at sidemanden måtte være en anelse tonedød. En ny bølge af tvangsauktioner er på vej i landbruget.